I oplysningstiden åbnede verden sig mere op. Man begyndte at tænke mere videnskabeligt, hvilket førte til, at den industrielle revolution startede i midten af 1700-tallet. Man gik altså fra at producere varer i hånden til at producere dem på moderne maskiner på fabrikker, som blev opfundet i oplysningstiden. Dette medførte, at der senere hen skete en urbanisering i det danske samfund, da de nye moderne maskiner overtog borgernes arbejde. Den industrielle revolution var meget isoleret og hemmelig. Alle beskidte tricks var i brug for at undgå at få stjålet idéer, eller for selv at få et indblik i andres idéer. Et eksempel på dette var Frederiks værk, som blev opført i hemmelighed af kongen og franskmanden Étienne Chardin de Bérubé. I 1951 fik Étienne til opgave at bygge en ny type kanoner, der var teknologisk overlegne alt, hvad man hidtil havde set. Desværre lykkedes det aldrig for Étienne. De kanoner, han lavede, gik alle i tu ved prøveskydning, og derfor blev Étienne fyret i 1756. Han efterlod sig dog et slags testamente, hvori han skrev, at kongen trods alt kunne få glæde af anlægget ved kanalen, hvor han kunne anlægge et krudtværk. Kongen valgte at lytte til Étiennes forslag, og i 1756 kom landets første fabriksby, Frederiksværk.